L. Okay. L. Jeg har lige startet nu, så kan jeg lige sige ekstra L til Er det startet nu? optagelsen. Ja, optagelsen er startet. Okay. Nej. Okay, lad os sige det igen. Hej alle sammen, velkommen til optagelsen. Det er fordi, jeg glemte at trykke optag, så den starter nu. Her er en Charizard promo, vi har fået. Goddag, nu sker der så det, at jeg også er blevet nomineret til at drikke. Og vi har åbnet boksen lidt og er ved at kigge på indholdet her i chatten. Velkommen til stream. Ja. Ja, med mig har jeg, med mig i studiet i dag har jeg nogen. Ja, og vi har lige vist den her Charizard mønt, også vi har fået. Ikke chat? Ja, super. W. Tak chat. Okay, og så er der den her. Det er en deckbox, hedder den. Så hvis nu man spillede Pokémon, så... ja, jeg gider ikke åbne, fordi det kan ikke noget. Hvis nu man spillede Pokémon, så kunne man... Ja, så kan man have dæk i det. Ja, det er rigtigt chat. Så kan man have dæk i. Bum. Og her i er der Charizard Sleeves. Den tænker jeg faktisk, vi åbner, fordi så hvis når vi får nogle hits lige om lidt, så kan vi putte dem i den. Om ikke Når vi får nogle hits, ja, min dreng. Tak, let's go. Ja, okay, se. Her er en Charizard Sleeve. Duk. Og så kan man lige se her kortet, duk. Og så kan man lige her se Charizard, det er bagsiden-agtigt. Bruh. Okay, og så... vi skulle næsten gøre det på den der fucking Charizard playmat. Okay, and then we have here in the box we have this Charizard playmat. De der boys, de er det hele værd. This chat is... Damn! It's Charizard playmat. Ja, og den, jeg flytter lige den her, fordi så kan vi lige slå den ud nedenunder. Det tror jeg nemlig giver held i vores åbning af pakkerne, chat. Bro, true. Ja, ikke også? Okay. Giga true. Okay. Den er sådan her, så kan chatten bedre se Charizard. Den lugter... Charizard. Den lugter af Charizard-fabrik. Ja, så er den lige her på mit skrivebord her. Wow, cool, right chat? Poggers. Cool, okay. Lidt lotion i camel. Hvad? Nej, Ikke? it's just... Okay, and then, chat. Nu sker det, hvad vi alle har ventet på her på streamen. Vi... Lad os se pakkerne, chat. Ja. Okay. Dummy. Okay, vi har... Her er der 9 pakker. Okay, her er der... Okay, vi har, chat, 5 Journey Together pakker. De ser sådan her ud. Okay. Okay, der er en her, som har en hund. Journey Together. Scarlet and Violet. Her er en anden hund med et sværd. Her er... Nixie, don't look. Og her... Yep. Bro, er der ikke engang, har vi... Sorry? Ikke? Dem har vi, og så har vi også nogle flere pakker her. Mega Evolution pakker, dem her. Dem er der 4 af. Med Gardevoir og Lucario og Mega Kangaskhan og sikkert Mega Venusaur. Yeah. Mega Evolution. Wow, cool cards. Og så er der 9 pakker mere her, chat. Det er en til Journey Together pakke her. Den så vi også før. Den ligger lige her. Og så... så har vi 4 Destined Rivals pakker, kan jeg se på det hele her. Wow. Ho-Oh, Mewtwo og Giovanni. Oh my god, så cool.
og Team Rocket, og Fucking lov til at se, hvad vores picks er i de der. en til Mewtwo Giovanni. Der er en fucking sej Mewtwo i det her. Og så har vi det, at de nye pakker fra det her sæt, Phantasmal Flames, som der er 4 af. Den her, og den her, og en sej Gengar, og Mega Gengar. Charizard itself. I den her er der Mega Charizard EX, ja. Okay, chat, så det var faktisk, hvad der var i boksen af spændende ting. Skriv 1 i chatten, hvis I gerne vil have en terning. Ja. Oh my god. 1. Okay. Ja. 1. Tak, chat. Hvorfor kan man ikke reacte ind på... Nå, det er fordi, det er et cam jo. Hvad vil du gerne? Normalt, hvis man streamer sin skærm, kan man reacte med thumbs up og sådan nogle ting. Okay. På stream live. Boom, så kan jeg lige se dem her. Wow, all the packs. Wow, chat. Okay, ja, nu ved jeg ikke, hvorfor jeg gør det der. Nu ligger de der, ikke? Så ser det sejt ud. Og der er rigtig mange Journey Together, dem kan vi starte med. De ligger her. Duk. Okay, chat, nu kommer vi til det her i stream. Fuck, den er dårlig. Den her som musemod. Okay, chat. Nu kommer vi til der, hvor at jeg lige gør sådan her igen, og så så I lige min skærm her, tror jeg. Der, ja. Sådan der. Sådan der, og så kan I lige se mig. Sådan her. Hey, man! Hey. What up, chat? What up? You wanna look at some Pokemans? Hey, dejligt at se dig, man. Dejligt at se dig, brother. Hey. Hvad så? Hey, chatten. 1 i chatten, hvis I gerne vil se mit booty hole. Okay. Okay, tak, chat. Jeg er glad for, at I gerne vil se min booty hole. Okay. We are on this website. Og vi starter med at åbne Journey Together. Dem her, chat. Dem her åbner vi. Og så kan man lige på den her hjemmeside, ikke, så kan man vælge de forskellige sæt herude. Det er ret smart. Og så kan man lige gøre sådan her. Journey Together, duk. Og så kan man lige... Der er alle mulige kort her. Wow, alle kortene i sættet. Wow, en masse flot dekort. Og så hvis man lige er mest interesseret i de dyreste for eksempel, så kan man lige sortere på price. Ja, så... God gennemgang. Så det vi kan se her, chat, det er faktisk de dyreste hits i Journey Together. Så det vi håber på at få er Lillys Clefairy Mixed. Var det ikke den, som jeg tror, var det ikke den Niklas kiggede på inde i butikken egentlig? Er det mig, der er helt blæst? Det tror jeg godt kan passe. Var det ikke den nedunder? Det var den, der han fik, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Ja. Jamen, der er et eller andet, der siger mig noget af det der i hvert fald. Vi har i hvert fald kigget på de der før, ikke? Der da vi åbnede et eller andet shit. Agreed. Jeg tror, han fik den der. Eller... Agreed. Ja. Og dem vi ellers har åbnet der. Okay. Er det de der packs, det er de packs, vi åbner nu? Vi åbner de her packs, så vi vil gerne have den der nu. Og dem er der åbenbart... Du ser så locked ind også, skal man. Jeg får et kæmpe døgn. Fucking klar. Skal vi lige se, vi skal lige have et throwback til 151, som vi åbnede til Pokecon. Hvor man kan få de her fucking seje kort. Det er de 151 første kort. I fucking sej art, ikke også? Det der med at... Den er ret fed, den der Charizard der. Ja, den er fucking cool. Og det er sygt sejt, fordi så hænger sådan Charizard og Charmeleon og Charmanders art hænger sammen. Så Charmander sådan kigger op på Charmeleon, og så Charizard op ovenover, ikke? Det er fucking blæret. Jeg elskede, da Charmeleon han lavede Ride and Dirty. Det var en god sang af Charmeleon. Skud af Charmeleon. Det er også sygt, Kato popper off med den der fucking sang for tiden. Ja. Det er ret crazy. Det er... Ja, okay, men let's get to it on stream. We have here the hits.
No, you make me nervous. Okay, okay. Så, nu skal vi åbne pakker. Og vi. Og så Gør gør vi. vi snart. Og duk, og så gør lige, snart. Ja, vi ses. Kan lige kigge. Please bliv ved med at kigge i de kamera på den der måde. Holy shit, jeg er der næsten. Ja, han er bedst. Ja, and then... Jeg er der næsten af crazy. Bro, de der lyd. Okay, lad os komme i gang, chat. Første pakke Lad os have Journey det billede. Together. Vi vil gerne have Clefairy, vi vil gerne have Salamence, og vi vil gerne have alle mulige mærkelige Pokémon, som vi kender. Fuck. Not this. Let's go. Nej, det er ham, der ikke kunne finde ud af at åbne dem, der skal åbne Oh dem. my fuck. Ja, den Bro. Den var nem, den her. What? Prøv at se, den sprækkede bare her. 24-hour stream. Let's go. Vi mangler koreansk barbecue-kød. Welcome to my subathon. You don't even have to sub to make it a thon. Let's go. Okay, okay. First pack open stream. Oh, wow, exciting. Okay, okay. Opening for the stream. Okay. Okay. Hvor skal jeg holde den? Nå, den her fedt. Okay. Er det sygt? Er det meget sort-hvidt? Nå, det er nok ikke så meget godt. Nej. Okay, we're doing it. First we have this Toad School. Mr. Mime. Fuck. Mr. Mime. Rip Toad School, man. Drumper. Fuck. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Pangoro. Det er fint. Bro, du laver bare en Ligge bunke noget. med dem, der er ligegyldige, og så en bunke med dem, der er gode. Der ligger dem bare noget snart. Grimmsnarl. Okay. Okay, PP op, mand, okay. Ends PP op. Ikke alt det der op. Ikke alt det der kun op. Ganske i sleeve. Okay, we have Kilowattrill. Okay, hvad er det? Reverse Hollow. Den er også sej. Ionas Kilowattrill. Den ser meget sej ud. Kaffe. Fuck. Meowscarada. Energy. Cool kort. Ja. God første Hvad der skal vi have? vi havde Kilowattrill. Og den var bare fed. Den var bare fed. Kilowattrill. Jeps. Noget på gulvet med det, mand. Ned på gulvet. Ja, bum. Topper kommer og rydder op, mand. Topper. Altså det, at jeg også er blevet nomineret til at drikke en halv liter øl af... Ja, tak. Ja, så kan de lige lægge her til minde om first pack. Ja! Okay, next. Og så nu 3 minutters pause med reklamer. Ja. Okay. Og hvis man subscriber for 600 om dagen, så er der ikke reklamer. Så er der kun 2 minutters reklamer. God deal, right chat. Okay, next. Journey Together pack. Der er en eller anden boy Okay. med en løve på. Eller det er ikke en løve, men det er en rotte. En stor rotte. Det er rotte, mand. Duk. Okay. Væk. Okay, hvad har vi her chat? Vi har en... Fuck. Oh Oh my god. Larvitar. Åh, Larvitar, bro, elsker. Skal du lige se den? Vil du lige Larvitar Goat. Ja. Færdig. Okay. Og din soundboard var crazy. Karate. Hops. Hvorfor er den bare i 4K? What the fuck? Hvad? A penis ring. Den her. Ja. Den er sådan, den er fundet ude i naturen. Det er ægte. Ja. Hops Choice Band. Articuno! Oh my Wow, god. Articuno! Bro. That's a legendary Dying. Pokemon Okay. chat. What the hell? W! Articuno. Og vi kan... Oh my god, what the fuck? Oh shit. Hvad fuck er han, mand? Clarf. Cloud. Det er Cloud, bro. Den er fucking... Bro, Cloud. De har det tilbage til folkeren, det der. Sleeve. Sleeve Cloud. Okay. Cloud is sleeve.
Oh. Ja, vi har Hey! Oh, bro, hvad var det? Hvad? Nej, I skal ikke sige, at han skal sleeve den, bro. Han det kommer til at være et 24 timer stream. Vi har første sleeve kort her, Klauf. Klauf. Hvilken gæst kommer i aften til dit sopperdon, Oscar? Det gør... Mig, BB. Det gør Martin. Så er Klauf i Det sleeve er Chili. her. Chili Klauf. Gilly, han er min første gæst. Chili kommer lige om 5. Han åbner den. Lille Klauf. Chili Klauf. Ja, okay. Så har vi her Del Mice. Okay, reverse hollow. Reverse hollow. Reverse Hollow, Del Mice. Reverse Hollow, Black Belts Training. Fuck der. Åh, Okay, okay. Waylord, Sorry. Christian Aldrich? Is that det er Ulrich. Such a cool Pokemon. Okay, this and that. Yeah, chat. Okay. Scan this, yeah. Okay. Fedt. Okay, next pack. Okay, now we need a hit, chat. Yeah. Oscar, du har glemt Okay. badevægten til at måle dem. Altså, veje hedder det inde. Badevægten, man, bro. Åh, ja. Bro. Ja, Rookie, badevægten. rookie gamer. Badevægt. Skal de der, hvor du... Vi laver en bonus op til jul. Donater op til jul. På dem og sådan noget. Okay, opening. Mit dum. Og så skal den der lotion langt væk for de kort, der det er 100. Udover. Nej, jeg synes, det er godt. Okay, chat. det You er got another fucking- journey together here. Ja. Den var ikke på hovedet. Og i den Ja. har vi en Paras. Den er sød, hva'? Paras. Den kan vi godt lide. Okay. Paras. Vi kan godt lide patter. Vi kan godt lide Paras. Okay, Winkle. Ej, den er også cute, hva'? Sidder lige der i sin lille redningsting. Krans. En lille gris. En lille... Den er sej. Og den, når man trader den i Pokémon Go, så kan den evolve gratis. Racket Striker. Shelmet. Okay, sygt. Shelmet. Det er sådan en Nightboy hjelm. Ja, nej. Oh my god, Combustion. Combustion, Det er bro. OG. Fuck, den er sej. Den løber ordentligt stærkt her. What the fuck? Alolan Golem. El-Golem. Okay. Cavalier. Gang. Okay. Oh my god, Hopstopwool. Reverse. Keklian. Så har vi de 2 pieces igen. Nej. Fint for Kan mig. I se Keklian? Jeg kigger. Keklian. Nej, han er kamufleret. Nøjveren. Ja. Fuck, den er nøjeren. Lol. Ej, så. Okay. Det her, det er Niklas. Ikke kig her, fordi Niklas han får bare et døgn. Doing. Der er en lille pige True. med en tyk lyserød Pokémon. Ja, det kan han ikke holde til. Nej, det kan han sgu godt lide sådan noget. Bum. Bro er altid til stage 1 evolutions, man. Hey. Ja. Oh boy. Det forstod jeg godt. Skud Niklas, vi samler dig. Skud Nixie. Hvorfor Som ser det her derhjemme bagefter. det her jo, hvad laver han? Jeg ved det faktisk ikke. Få ham på. Få ham på, chat. Skriv i Nixie stream, han skal komme på. Torchic. Skal du ikke lade til det her? Det er så sjovt. Du er ikke lade til Den er sød sammen med det nogle der. andre. Tak, Ja. tak Ja, til Den er den. Torchic Ikke er så godt det. sammen med vores combustion, vi fik før, chat. Varmt. Lilligant. Varmt. Er det bare mig, der har en stor fed booty, chat? Det er bare dig. Ja, okay. Ja, Oscar. Ja, I'll take Det er bare dig, chat. Elmi. Wow, Alolan Graveler, den passer El. godt til vores Wow. gode, vi fik. Varmt. Spars. Postmand. Varmt. Hvad fuck er det her? Arena. Wingardium Leviosa. Oinkologni. Oinkologni. Fuck, det er da sej. Dum. Fucking navn, mand. Oinkolone. Fucking sej gris. Der var den set noget igen. Power Blast. Bro, der er han igen. Levin, bla bla. Butterfree. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Free. Free. Okay. Næste Journey Together chat. Vi har kun 2 Journey Together tilbage. Så der må snart komme et kæmpestort hit. Vi får
Hvad? Huh? Huh? Vi får nu? Hvad er det, du sagde? Jeg sagde bare, vi får et hit. Okay, vi får et hit. Okay, vi får et hit nu, chat. I den her, med den her Pokémon. Wow. Oh my god. This shell gun is so cool, chat. Look at this. Damn. Det må være et tegn på, at vi får den Salamence, vi gerne vil have. Ej, jeg medgik, det er sædklatten. Det passer til cremen ved siden af, Oscar. Vi kan komme over til cremen. Ui. Det går ikke. Paldean Wooper. What? Siden hvornår er Wooper blevet... Nå, det er derfor. Fordi den er Paldean. Hvornår? Det er fordi den er Paldean. Fucking black belt igen. Blevet hvad, Kalle? Electrode. Aioli. Marowak. Cubone. Marrow. Clink. Kan I godt nå at se det, hvis jeg gør det i den her? Clink, det er også fucking sejt. Ja. Oh my god, Blaziken EX. It's a hit, chat. X a big hit. Oh my god, it's so cool. Hvor mange penge er det der? Hvor mange penge er det der? $1,000, bro. Skal vi lige se, hvor meget? Hold væk. Okay, den her Blaziken. Den her Blaziken, den er... lige præcis $0,6 værd, chat. It's a hit. It's a big... Let's go! Let's fucking go to the... We're getting rich, chat. We are getting rich as... Fuck. We are getting rich, chat. Thank you, Blaziken. Den skal I sleeve. Blaziken is in the sleeve, chat. Blaziken, sleeve. Charizard sleeve. Wow. Sammen med... Fuck, var det? Hvor var den henne? Sammen med Clove. Det er hits, de ligger her. Hits. Var det Milky, der kom i? Nej, det var Clove. Vi kan også godt putte Milky. Vi kan have Milky. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Ej, jeg gider ikke putte de der Charizard sleeves. De er fucking stramme, bro. Hvor min andre sleeve. Jeg er ked af min bæk, Ja, det er alt for besværligt. Jeg har også nogle sleeves her, hvis chat bare roligt. Bare roligt, chat. Pokémon Bedrolleren. Jeg har jo også en af mine viewers samling liggende nede i Pokémon Bedrolleren faktisk. It's my boy. True, Oscar, man. Yeah, boy. W-chatten for 82. www. We have a good samarbejde going on here. Vi har solgt for over 2 Maya 3280. 82. Ui, det er så godt. Okay. Milky sleeved, chat. Milky sleeved. Sammen med musik. Yep. Ja, det er hits. Hitsen her, chat. Ja, yep, okay. Sidste Journey Together, så nu skal vi altså have den Clefairy der, ikke? Ja, vi skal have noget lidt højere end en lille Blaziken der. Ja, det var ikke meget ved med den Blaziken der. Okay, hvad fuck er det her for en Pokémon? Okay. Her har vi en MP-Demp. What? Holy kreativitet i navn. Fuck er det, bro? MP-Demp. De har bare skrevet til Blizzard Entertainment, der var sådan, er det okay, boys? Eller sådan. Ja. Det er sådan noget, din imps kommer til at hedde i WoW. MP-Demp. True. Opkald efter en legende Pokémon, man. Virkelig. Hvad var det nu, din Voidwalker hed? Yukna. Never forget. Den er cute. Lechonk. Ej, måske det er underudviklingen til den der fucking fede gris. Den er sej. Ui, det er det også.
Cubone. Joltik. Banet. Benat. En banat. Banatos. Benat. Hopsbag. Bangoro. Drotigon. Maractus the Cactus. Tyranitar. Den er ret sej, faktisk. Tyranitar er bare en personal favorite, forstår du? Ja, det er altså også Tyranitar. Forstår du? Duk. Okay, så er vi færdige med Journey Together, chat. Det betyder, at vi skal videre til næste pakke. Jeg tænker, vi tager Mega Evolution som det næste. Hvad synes I, chat? Ja tak, one for Mega Evolutions, 2 for en af de andre. 1 for Mega Evolution, 2 for Phantasmal Flame, 3 for Destined Rivals. Destined Rivals. Destined Rivals, chat. Okay, der er kun en, der har skrevet Destined Rivals i the chat, så vi tager Destined Rivals som det næste. Så er der nogen, der skrev i chatten. Scammer sådan. Jeg har desværre ikke. Jeg kan kun høre chatten. Så jeg kun høre chatten. Scammer sådan. Okay, Destined Rivals her. Der, Duk. Okay, der er nemlig denne her fucking seje Mewtwo. Er den ikke fucking sej? Holy shit, den er gangster. Den er fucking Damn, bro. Den vil vi Bro, gerne have. overfarmer. Den er fucking mad G, den her. Hvis vi får den her, ikke, så får vi døgning i chatten, ikke chat? Jo, i chat. Den her, den står til $400, chat. Hvis vi får Team Rockets Mewtwo, $400. In the bank. In the bank. Man kan også få sådan nogle her seje som Cynthia's Garchomp. Fucking sej. Man kan få Ethan's Ho-Oh. Hvorfor har Ethan en ho-oh? Altså, hvad fanden er, hvad er loven her, mand? Jeg forstår det ikke. Jeg tror sgu, det var en Ho-Oh. Men Ethan er jo også ham. Ethan er jo ham, der du spillede som, er han ikke? Det ved jeg Er ikke. Ethan ham? Jeg kender ikke ny Pokémon lore. Nå, men He's det er him. gammel Pokémon lore. Nå, er det gamle Pokémon lore? Det er Gen 2, tror jeg. Nå, hedder man så Ethan eller hvad? Du spiller som en, der ligner ham der i hvert fald, gør man ikke? Det ved jeg ikke. Spiller Hvad man skal ikke du som for sådan en Peloton? pixelfigur? Ja, videre. Han er flot, ham i hvert fald. Han har en Ho-Oh, det er ret sejt, ikke? For den er fucking sej, Nidoking. Med ham der, Giovanni. Sorry. Jeg prøvede at google med, hvorfor Ethan havde en ho-oh, og det første, der kommer frem, det er en Reddit-thread, der bare, how did bro get ho-oh? Hvad skriver de? How did bro get Ho-Oh? Det er ikke lore accurate, Okay. Nå, men han er main character for Gold and Silver. Okay. Okay, pro gamer Christian Ulrik. Her er han igen. Har en lille Pikachu, en Slugma og en Cyndaquil. Det giver mening, når han er fra Gen der. Psyduck. Okay, Mystic. A personal Mystic. Ja. Så skal vi have den Psyduck. For personal reasons. Personal favorite Ethan's Typlosion. Fucking sej. Okay. Oh my Den er god. fucking sej, ikke? Den er fed. $30. Ja. Olvik. Den er fed. Den er fed. Ej, også den er den er Mewtwo til højre og sej. Døgn. Der er så fucking mange seje kort i det, altså. Den er helt over til højre. Den her. Ja, den er gangster, den er også holy fucking shit. G. De er fucking seje, de der Mewtwo's. Altså, den er fucking epic. Prøv lige at se en Giga Chat, bro. Og Giovanni også til sejt. Den skal vi have. Den skal vi have. Og Den vi skal vi er med Giovanni i sådan en sjov art. Der er rigtig mange seje. Sej havn. Short. Og fucking sej Blaziken. Ja! Damn. Ja, turn up. Der er... Ej, jeg på lidt den her seje Kangaskhan. Og den der... Så går den lige bare og chiller. Han er på vej hjem fra skole. Fucking cute. Lige hentet sin lille baby. Ja, der er virkelig mange seje kort i det her sæt, så lad os håbe, vi får dem alle sammen, chat. Okay. Ja, så okay, lad os gøre det. Let's do it, men helst den her, tak. Yes. Okay, og så... Helst Olvik. Ja, vil I gerne kunne se kortene imens chat, eller hvordan? Nej.
Okay. Det er lige meget. Nej, okay, fint. Fordi så kan jeg ikke se noget. Præcis. Fedt chat. Vi har 1, 2, 3, 4 Distant Rivals pakker her, chat. Duk. Og jeg ligger lige. Så har vi Mega Evolution tilbage og Phantasmal Flames, og de ligger her. Duk. Dem her har vi tilbage. Fuck. Ja, der er nogle pakker, ikke? Okay. Og Distant Rivals her. Ja, første Distant Rivals pakke. Ja, så er det. Der er Mewtwo på, så man ikke vil få Okay, kom. Mewtwo. Jamen, men jeg tænker, at det er den, vi får, når det er det på pakken, ikke? Ja, tror du ikke det? Ellers er det scam. Ja, ellers er det fucking skab. Det er Gamerson. falsk markedsføring. Gamerson. Okay, duk. Okay, opening. Okay, chat. Kan vi snart få et godt hit her? Vi har ikke fået Mewtwo! noget. Det kunne være rigtig godt med en Mewtwo her. Det vil være på sin plads. Okay. Starter med en regnorm. Okay. Team Rockets X. Lunken. Cool nok. Så er vi. Oh my god, Combusken igen. Måske får vi den seje Blaze igen. Mhm. Cynthia's Feebas. Ja! Jeg elsker feedback. Feedbass. Huh? Let's go. Okay, Team Be Rockets. bad. Doddler. Hvad fuck er det? Hippodon. Spiser Okay. munden. Sej. Teal Mask Ogreporn. Ogreporn Hub. Undskyld, hvad hed den? Det lyder som en character, du havde på et private server. Ogreporn. Ogreporn. Det lyder som en... Pun, Oscar. Pun. Det er tungt. Nej, Det er porn. et hårdt endte der, Oscar. Nej, Pun. nej, det er porn. Ogreporn. Det er hårdt. Det var Shrek. Det var Oscar search history i stedet for, hvad? Ogreporn. Ogreporn. Baby. Okay. Team Rockets. Shrek is love. Combusken igen. Åh! Lidt reverse. Juice. Ja, det er lidt skuff der. Ja, vi gider ikke flere combustion. Nu kommer hittet, chat. Kom så. Let's go. Oh, let's Ja! go! Gorbis. Bro, svøm op i Bro, munden. nej, det er løgn. Prøv lige at holde den der. Er det Subnautica, eller hvad? Nej. Ej, den kunne godt være med i Subnautica, den her. Nej. Øjeblik. Jeg har fundet den. IRL. Okay, Jeg sender den inde i vores chat. okay, jeg glæder mig til at se den. Jeg ser det efter sidste sekund. Må jeg fjerne den nu? Det er true. Må du gerne. Chat, is this a hit? Is this a hit, oh. chat? Wow! Cat Titan EX! Crazy. It's a hit. Big hit. Let's go! Let's fucking go, we got Cat Titan EX. Oh, great heavens! Den skal I sleeve, Cat Titan EX. Det var lidt højt. Great heavens! Skal vi se, hvad chatten skriver her. Bro, hvor har du sendt noget hen? Du kan se det, hvis Channel du... chatten. Ja. I hvad? Der er Channel sådan en lille chat. talebubble next to Kill Crew. Så voice chatten vi i. Ja. Det finder han aldrig ud af. Nej, bro. Hvor er det henne? Nå, der! Åben Ej. chat. Ah. Fed OBS stream, by the way. Oh my god, Shaka Boom. Har skrevet i november. Fuck, den er sej, den. Lol. Okay, ej, det er løgn, jeg har en chat. Hey chat. Jeg har en chat. Hey just. Nej, please. Jeg gør mit bedste, bro. Vi har fået 2 hits. Wow, big hits. Okay, next up. Fuck. No, okay. Næste Distant Rivals, chat. Oh shit. Den gik bare ordentligt op sådan her. Nemt. Der er også Mewtwo på, så der får vi nok Mewtwo.
Er der noget af sådan en record over, hvor mange Mewtwo's, der er blevet åbnet endnu og sådan noget i verden? Jeg tror ikke åbnet, jeg tror man Nej, er det- blevet graded, og jeg tror der er nogen, der har åbnet fucking mange pakker og lavet statistik på, hvad sandsynligheden er på at få den. Det ved jeg ikke, om man kan se herinde. Jeg ved ikke, om det er det samme som hvis man, du ved, kiggede på Kina. Jeg tror så ikke, der er nogen, der ringer til mig. What do you mean? Prøv at se, der er nogen, der ringer til mig 9:30, jeg forstår. Det var nok. Okay, bro. Ham der, Ham der. Okay. Vi har en Woof. Hvad er det for Steve. Ja, Steve. Marsh Steve. Maschief. What? Det ligner ikke en Pokémon, det der. What? Det ligner en... Det ligner et eller andet fra, hvad hedder det der? Det er sådan et gammelt børneprogram. What the fuck? Griner. Det ligner en... Det er Scooby-Doo, bro. Fucking Scooby-Doo. Scooby-Doo'en. Maschief. Dolev. Gabite. Det må være den. Inden Joe Biden? Joe Biden. Joe Biden. ham! Joe. Sleepy Joe. Wow, Ethan's Quilava. Okay, så får vi måske Typhlosion, chat. Okay. Venture Bomb. Toadskruel. Golbat. Pinsir. Ethan's Pinsir. Men det ser sej ud. Ah, sej faktisk. Er den reverse hello, eller hvad? Beast Mode, ja. Sygt. Duke, den flægter bare skoven. Okay. Oh my god, we have a hit, chat! Nej, bro, vi Rockets har den! Meowth, oh my god! Let's go! Chat, Oh, fucking yeah. type something in the chat. What? We have a true hit. Team Rockets Meowth, chat. Oh Dobby, my Dobby, god. Dobby, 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 It's a Dobby. true hit. Den her chat, wow, oh my god, it's a real hit. Fuck, den er sej. Det er fucking sejt, det There der, we bro. have it, chat. $20 card. Let's go! Let's fucking go, chat. We have a fucking hit. Hype. Så er vi i gang, chat. Så er vi i gang. Så kan det kun gå en vej, og det er that way. Big doing. Big doing. Big doing. Største doing. Here it is. Okay, hvordan ser den ud? Den er sgu flot. Den er flot. Flot centreret, chat. Skal vi lige kigge mere på den? Den har en lille fold i siden her. Ja, den er flot, chat. Det må jeg bare sige. Let's go. Let's fucking go. Flot bagside. Det kan være, den skal grades, chat. Det kan vi skal have den graded, og så bliver den bare $1 milliard værd. Ja. What a hit. First big hit of the stream, chat. Så kører vi. Let's go. Sejt. Lige i en sleeve. Okay. Big. Den rører faktisk lige toploader. Jeg havde lige en toploader her. Den må jeg skulle lige herned. Skal man, det er så stort, det der. mand. Let's fucking go. Det er ikke for sjovt, chat. Boom. Så er den safe. Meowth. Team Rockets Meowth. Big hit. Ja tak. Huge hit, bro. Huge fucking hit. Hugest hit. Milgery. Lige under Milgery og Clough. Tredje største hit i dag. Okay. Der var faktisk en til Pokémon tilbage. Og det var den her. Serora. Den ser da sej ud. Den ser Den meget er- No cap, cool. Serora. Cool. Cool, Serora. Okay, chat. Vi havde et fucking hit. Let's get it. Next up. Destin Rivals. Igen. Yep. Ja. Ja, tak. Stor mand ham, der siger det der. Ham i klippet. Jeg elsker World of Warcraft. Også mig, mand. Også mig. Og jeg skulle have sådan et face cam. Ja, det ser jo okay. Skulle man ikke kunne se mit æg imens?
Hej chat. 2 cams, det måske også lige... Nej, jeg synes, det er godt. Jeg er glad for chat. vi mangler O, der snakker i telefonen, men han har alle de gode. Det er et soundboard, det er fucking dårligt. Nå, Et grumt soundboard. er Okay, det vores sidste Destiny pack, eller hvad? det er vores næst sidste Destiny Rivals pack. Okay. Så vi har stadig 2 packs mere til at trække Mewtwo. Shroomish. Først har vi Shroomish. Så har vi Okay. Skammery, bro. Stevens. Jeg vidste ikke, Steven han var blevet Pokémon-træner. Tillykke, Steven fra Rosenlundskolen. Skarmory. Den er Du må ikke lave sådan en skud med på stream, og så så man får Rosenlundskolen. det ligner også Steven. Kan I se? Det er fucking Steven. Det er sgu da ham. Det er sgu da Steven. Det er bare Steven. Okay, sygt Steven. GZ. Hvad er det? Nå, det er jo vand-Pokémon. Arvens Toadstool. What? Jeg tror, Det er den, der bliver til Tentacruel, tror jeg, ikke? Nå, nej, fordi den hedder Tentacool, ikke? Eller sådan noget. Altså, det her det er sådan en ny wannabe-version af den, tror jeg. Ja. Team Rockets Right. Coffee. Nå. Den er sej. Se, hvor glad den er. Kofi! Det er ligesom Surdy, Goofy. der står pryt. Amen. Skud. Kofi! Medicham. Det er fandme nogle Mhm. thighs, der vil noget, baby. Mm. Okay. Watchtower. Shaman. Lille sød, sexy pindsvin Oh. her. Det var sådan en legendary. Den er cute. Den er der sammen med... Den er sammen med en eller anden træner i en af de nye sæsoner, jeg har set introen til. Okay, har du set det nye Pokémon? Ja, Okay, bro. Nerd, mand. jeg har set det. Scapes Watcher. Ja. Den er cute, den ser sexy ud. Okay. Det er O. Team Rockets Houndour. Christian Ulrik. Houndour. Oh my god, Meowth again. Okay. Cool. Okay, ny Meowth. Cool. Cool. Og et hit med. Oh. Wow. We love Destiny Rivals in the chat. Okay. Team Rockets Crobat EX. Let's fucking go. Okay, hvad står den til? Kom. Vurder. Den står til... 5.000. Jeg finder den bare lige hurtigt her chatten. Den står til... Den står til... her synes jeg skal langt ned. Den står til... Jeg ved bare, hvad der sker ud. Når til $0,47 chat. W in the chat. Let's fucking go. Ja. Big stonks. Big stonks. Biggest stonks. Fucking big. Fucking big. Vigtigt. Ja, de bedste at få, det er også jo de her ligesom Meowth, hvor der er noget på hele kortet. Sai, Illustration, Secret Art, Super Rares. Ja, den kan vi godt lide. Det kan vi godt lide, chat. Men endnu et hit her til vores hit-samling. For satan, vi svømmer i hits, chat. Okay, sidste Destiny Rivals med Ho-Oh på, chat. Og Ethan. Ja. Men det er bare synd, at der er, hvad hedder den der inde i? Ho-Oh. Det er bare synd, at vi kommer til at få Mewtwo inde i. Oh, let's fucking go! Ja. Oh, ho, bro. Får dem alle sammen. God pack. Ja. Åbner. Mhm. Der er en, der får gamet wallpaper engine, kan jeg se herinde på min anden skærm. Bro, det fucker. Jeg har prøvet så at fikse det sygt længe. Hver gang jeg skifter wallpaper, så crasher det bare. Nej. Trells. Ja. Så nu er jeg bare anime titties over det hele, men det er ikke det, jeg vil have. Baby show som screen. Det er bare ikke det, jeg kiggede efter. Rosella. Roselia? Cynthia Roselia? What a cute flower. Rosella. Team Rockets, Porygon. Ja, okay. Prøv lige at se en ability, den har. Hacking. Hacking man. Den kan fucking hack dig, din mor. Nej, lad være. Hello, I am a sultan in Arab country. Porygon. Hey there, Rotem. Oh, he's back. He wrote him. Impidimp. Yep. Mariannes Impidimp. Impidimp. Det er bare ja. Mariannes Impidimp.
Det ser anderledes ud den her gang. Det er fordi, det er Mariannes. Okay, Polygons. What the fuck? Bro, er du gået ud i din opgang, eller hvad? Er det højt? Ja. Jeg har lavet kaffe, by the way. Jeg laver kaffe. Det var chips der. Det er chips. Shit, en kaffe, du laver. Den er helt grum. Okay. Den her. Er det sådan en tredje step udvikling, eller hvad foregår der? Ja. Den har- Ja, det er det. Man skal bruge en stone til. Er Det det er de nye seasons. Okay, ham der. Kender du ikke Porygon Z? Nej, jeg kender kun den før. Nå, den er sej, hva'? Team Rockets Houndoom. Energy Recycle. Geibel. Ej, den er cute. Cynthia's Geibel. Oh my god. Team Rocket Okay. Zapdos. Siden hvornår har de fået Zapdos? What the fuck? Der har det ikke, de hacker. De fucking hacker, man. Okay. Porygon. Tyranitar. Okay. Any Tyranitar enjoys in the chat? Ja, en. Let's go. Okay, og det var det, vi havde fra Destin Rivals chat. Vi havde nogle rigtig gode hits. Så det er bare dejligt. Bare rigtigt. Det var bare rigtig bare gode. dejligt. Det er bare dejligt. Okay chat, I kan vælge mellem Mega Evolution eller Phantasmal Flames nu. Hvad vil I have som de næste pakker, chat? Evolution. Evolution. En. Vi går med Mega Evolution chat in the chat. Det passer også med, at så åbner vi det bedste til sidst. Phantasmal Flames, som er det sæt, boksen hører til, eller hvad fanden. Præcis. Ja, Very da, cool. selvfølgelig. Good choice, chat. Okay, her har vi Selvfølgelig, chatten. nogle store drenge. Ja. Og nu åbner vi dem. Så er det... Hvad kan vi få i den? Ja. Ja, lad os lige se chat. Godt, I spørger. Tak, så er jeg lige glemt det. Holy shit, 2 sek. Han er tillid, han er færdig, og det skal være dem for mig. Godt. Holy shit, 2 sekunder, jeg skal lige færdig. Er det Illuminato? Holy shit, det var godt sagt. Illuminato. Dem der. Aha. Ah, det er ret Illuminato. Gold cards. De er vist meget sjældne. Ja. Og vi trækker en. Vi trækker fucking en. Jeg synes ikke, de er særlig seje, dog. Så. Nej. Men de er dyre, så hey. Så hey. Give me one. Hey, så top. Prøv lige at rulle lidt nedad, vi skal også lige se. det der! Det er sejt, det kan jeg godt lide. Den der. Fuck, det var et sejt artwork, det kunne jeg godt lide. Sejt, den fighter med Venusaur. Og der er også et eller andet fight hernede og sådan noget. Herovre. Pretty cool. Pretty cool. Og her er Mega Venusaur. Den er også sej. Dem der var på forsiden. Ja, lidt kort. Der er også Bulbasaur og Ivysaur i sej. Grineren. Cute Vulpix card. Fucking sej Steelix. Ja. Sejt Executor card. Ja, så det vi håber på chat, det er jo så sjovt nok dem heroppe. Gerne guldkort. Ja, den der, hvad hedder den igen? Den der slås mod Ivysaur, den vil jeg gerne have. Den der. Den der. Den skal vi bede om. Lucario, den vil jeg gerne have, bro. Lucario, okay. Chat, Den skal vi have. den trækker jeg til chatten, den her. Mega Lucario. Lucario, Den tager den vil vi gerne have. Den skal vi bede om. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig. Okay, så lad os trække den så lige i chat. Ja. Er I klar, chat? Yep. Yep. Ah, Yep. Yip, yip. jeg er klar. Hooray! Yay, okay. Opening pack 1. Bum. Okay, lad os se, hvad vi har, chatten. Vi har Spoink. Spoink. Den er cute. Den hopper rundt på noget vasketøj. Det er meget hyggeligt. Spoink er mega cute. Den er fucking cute. Snover. Stor fan af Spoink. Står ude i sneen. Hygger. Delibird.
Oh my god, den er sådan lidt julemand-vibes. Lige sådan en pose på ryggen. Good timing. True. Ja. Den er sej. Toxic Croak. Toxic Croak. Vil du have den? You want the chat? Nej. Nej, jeg prøver at holde op. Ikke så sej. Ikke det der tænder. Intellion? Hvad fuck er det? Mærkelig frø ting. Wally's Compassion. Ja, meget compassionate Wally. Få ham væk, mand. Hold din kæft, Wally. Pyro. Wow. Sorry. Okay, Reverse Hollow, Solrock. Okay. Ja, we like it. Okay, hit. Okay. Hende der. Damn. Damn. Nicki Minaj. Jeg kunne garantere en. Det er løgn, der er et guldkort. Men der er faktisk sådan en her. Det er jo lidt... En fighting gong. En fighting gong. Er der nogen i chatten, Det der er kan sandt. sige som en fighting gong? Okay, fighting gong. Den går til $2,33 chat. Big hit. Bro. Fucking. Et Det stort. har betalt sig selv. Det. Ja, det har det sgu. Bum. Tjene sig ind igen. Gange mange. Yep. Den er sleeved. Det er et hit. Den kan ligge under Yep. Milky. Yes. Ja tak. Okay, jeg tager Yes. den Yep. Any slurpers? Okay, skriv 1 i chatten, hvis I også godt kan lide vand. Jeps. Et. Det var der i hvert fald en i chatten, der godt kunne. Og det forstår jeg godt. Et. Fordi vand, det er bare dejligt chat. Det... Ja, man kan sgu ikke leve uden, så... Så med arme på den. Så tag noget vand, hvis I... Okay, hvad betyder det her chat? I Fuck ved, det content, det her. Ja, vi får kortet, vi leder efter, det er helt 100. Fuck, det er nemt, bro. Ja. Okay. Ses. Ses, shitter. Thievel. Okay. Fuck. Okay. Vi Thievel. får kortet, vi leder efter. Det er en mærkelig. What? Nogle mærkelige Pokémon. Pedo Bear. Ja, der er Beware. fået black underwear på, Oh men... my god, Chikorita. I love Chikorita. It's so pretty. Nå. Hello. Hallo. Den er sådan sej eller en anderledes format. Yoptile, det er en, der hedder Yukimori, der har lavet det her kort. Der står, hvem illustratoren er, ikke også? Og Yukimori laver sådan nogle her modellervokskort. What? Det var dem, vi solgte en del af på et tidspunkt, Sødi. Jamen det var det. Jeg tror primært, det var derfor, jeg lige vidste, hvad det var, der foregik. That's very cool. Det kan være, at jeg kender nogen, der vil købe den. Gold Dango. Det er 1 krone. Det er fucking 1 krone. Who the fuck is that? Det er meget sej. Det er sådan en guld en. Den kan lave sådan noget møntregn og sådan noget. All you can grab. Coin Pretty lit. Pokémon. Der er fandme en fighting gong mere. Bare ikke full art. Men non-golden. Non-golden. Shit ninja. Shit ninja! Shit ninja. Okay. Nick. Aha. Naked. Snom. Skud til Snom. Fuck er Snom. Fuck den er sej. På sådan en is-sneklat. Snom. Yvetal. Ja, det var sgu det tal, vi havde der. Okay. Ikke nogen store hits, men vi er op chat. Ikke nogen store hits, men er minus 1300. Men hey, vi er op chat. Okay. Let's fucking get it. Satan, der er mange lortekort her. Chat, skriv 1 i chatten, hvis I gerne vil købe alle de her lortekort for 20 kroner. 1. Okay, ny lortebunke. Okay. Mega Evolution. Næst sidste Mega Evolution. Okay. Med Venusaur på, det ved jeg ikke, hvad det betyder, chat.
Vi får Venusaur. Det er dårligt. Ja, let's fucking go. Fucking get it in the chat. Ja. Fuck. Okay, chat. Abra. Kadabra. Kadabra. Margarita. Firo. Ningata. Grim. Leviosa. Strange time pace. Shuckle. Den er cute. Energy Den er switch. Energy Oh my switch. god. We have a hit chat. What is Den er da this? sej. Den er sej. Spiritomb. Spirit Tomb. Jeg skulle ikke sige Spirit Bomb. Spiritomb. Spirit Bomb. Men fuck Spiritomb. Der er da ikke dobbelt T, er der det? Den hedder Spiritomb. Ja, den hedder Spirit Nå, Tomb. fuck. Spirit Tomb. Right. Spirit Bomb. Okay, sygt. Vi havde Very en cool. hit chat. Very cool. Der er sgu et tech-kort. Let's go. Fuck, det var de forkerte, jeg lagde. For satan. Okay, let's Okay, go. vi havde også en sej Steelix. Til sidst. Okay, Spirit Tomb. Hey, let's go. Chat. Hvad kan Spirit Tomb? Kan den give os nogle fat stacks? Tjek nu chat, tjek nu chat. Tjekker den ud her. Duk. Spirit Tomb. Det var sgu den Fuck, man skulle scrolle nedad. Fuck. For satan. Spirit Tomb. Ja tak. It's a hit. Okay. Ui. Næsten We're locked $2 in på both. Spirit Tomb chat. We're making Duk. fucking stacks right now. Getting fucking rich. Side kort, må man bare sige. Er der nogen i chatten, der har hørt om det her kort før? El. Kortet nej. Pokémon, ja. Ja. Nå, den er sjov, hva'? Det ligner, jeg ved sgu ikke, hvad det ligner. Det ligner en lort. Det ligner sgu en lort. Ja, Yep. men den... men det skal ikke stoppe os fra at trække fucking Mega Lucario i den sidste Let's go. Mega Evolutions pakke, chat. Okay, Let's go. Dobby, lad os fucking trække den Lad os store gøre det. Mega Lucario chat on the chat. Let's fucking do it. Fucking doing it now. Dobby. Der vil vi chatten. Dobby. Okay. Dobby. Hype. Ild emoji. Ja. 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 Sætter et emoji. Let's fucking go. Let's fucking get it, chat. Come on, give us a big hit. Okay, drum roll, chat. Meget lang drum roll. Fordi det kommer til at tage lang tid. Nej, don't forget drum roll. Oh! Shut up. Ja, okay, chat, okay. Hey, op. Okay, chat. Bonniery. Fucking et anker, hvad fuck er det? Et anker. Det er et anker og et... Umuligt, det er en græs-Pokémon, det der. De skal ikke... Ej, okay, nu skal de lukke. Bro er et anker. Det skulle da ikke... Altså, hvad laver de? Sejler Tag dem sammen, fuldstændig, mand. bro. De sejler fuldstændig. Hvad er det nu sådan en, der hedder? Error. Ja, tak. Ja. Anker og Ja, ror. nej. Let's go. Det er det over. Okay, Numi. Sej. Lille Numi her. Det er den. Normal. Det er Numi. Okay, Croagunk. Det er sådan en dirty Pokémon, ikke? Nej. Det er det. Fucking sejt. Jo, lad mig lige logge ind og sådan noget. Er det ikke sådan en, du godt kan lide? Jo. Ja. Croagunk. Croagunk. Det minder mig lidt med Machopper sig, ikke? Det er apropos, man godt kan lide. Draggle Striker Pokémon. Garganagel. Fucking Garganagel. Det er en fuld Draggle Striker Pokémon. Hammer in. Let's go. Powerful Assault. Er det en basalt Pokémon? Fuck, hvor sejt, Vi mand. hører dens tekst. Ej, de har sådan en tekst, flavortekst. Garganagel will rub its fingertips Okay, læs together dem alle sammen. and sprinkle injured Pokémon with Garganagel salt. også, kan man Even hurtigt. severe wounds will promptly heal afterwards. Skud til Garganagel.
Okay. Garganagel min the leg. Healer. Okay, man må sige, hvis man vil høre flavortekst. Jeg vil gerne høre Jeg flavortekst. vil gerne have flavortekst. Okay, Mega Signal. Der er ikke nogen flavortekst. Okay. Shed Ninja. Shit, jeg vil gerne høre flavortekst. A strange Pokemon. It flies without Hvad moving lån? its wings. Has a hollow shell for a body and does not breathe. Okay, den er sej, hva', chat? Wow. Very spændende Pokemon. Wow, fed lov. Naruto. Oh my god, the Ninetales fra Naruto. Naruto-san, you have no power here. Yes, det siger Ninetales nemlig. Yes. Det kan du tro, nemlig. Okay, skriv 1 i chatten, hvis I har tænkt jer at live streamen nu. Et. På Ninetales står der, some legends claim that each of its Ninetales has its own unique type of special mystical power. Wow, oh my god, a Bayleaf. Bayleaf. I love Bayleaf. Så har vi både fået Bayleaf og Chikorita, så skal vi bare have den sidste. Fuck it. No. Bayleaf sej. Oh my god, chat, it's a hit! It's a fucking big hit. Det er den afskyelige snemand. Yeah. Mega Obama. Mega Snow. Obama. Mega Obama. Fucking Mega Obama. Kat, det er ham. Den er sej også, sgu, man. Den er fucking sej, Mega Obama. Okay. Den er fandme lige ved siden af Spirit Tomb. Nej, den er den ene af dem. Pisse, jeg tror lige. Jeg tænkte også, det var da lidt Det højt. er lidt, ikke? Men... Lidt højt for Mega Obama her, men skal vi lige se Mega Obama? Okay, jeg finder den lige hurtigt i chat. Mega Obama, Godt. 50 cent. Chat. Let's go. Vi er fucking up. Vi er fucking that way, chat. Okay. Vi er nede til the final 4 packs, chat. Are we gonna get some big hits, chat, you think? I think so. Ja. Fuck, jeg holder om godt. Ja, der er en Charizard og sådan noget. Ja, let's go. Eller vi skal lige se Hvor hitsene alle? selvfølgelig. Okay. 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 Vi kan lige lave den her, ikke? Duke Mega Charizard har vi Damn. fået i pakken. Den kan man ikke få i de her pakker, men det var promo, ikke? Ja. Den er fucking sej, ikke? Den er du sikker på at få, eller hvad? Det er den, vi fik i der Bro, starten. fulgte du ikke med i stream? For helvede, så du ikke stream i starten. Det er den der promo, som man altid får. Ja. Og den er alligevel en del værd. Den skal du da til at sælge. Ja, den er sej. Den får man, og så fik vi også den her Oricorio, ikke? Det var bare lige for at vise dem. Ja, Bare lige, den er ikke også med. bare fordi, at de hører til sættet rigtigt lidt, ikke? Den er fucking sejs. Yep. Ja, Og enig. ja, og lad os se her, hvad vi skal have herfra. Duk. Vi skal have. Nogen siger, at det er den sejeste Damn. Charizard of all time. Den er også Det fucking ligner det sej. også. Vi må være enige. Vi må være enige. Ja. Man kan se Vi må helt tendere til at være enige. Ja, chatten. Ja, det er ret Skriv fedt. 25 i chatten, hvis I godt kan lide klunker. Og 3, hvis I er enige. Okay. Var der nogen, der skrev noget i chatten? Nå. Det er sejt ikke, fordi at der er hele Evolution line også, ikke? Charmander, Charmeleon, Charizard, Mega Charizard X, EX. Det er ret sejt. Og så kan man få en guld Charizard. Vi skal have nogle picks nu. Ja. We need those packs now. Ja, Og Dawn så meget værd. bro, jeg ved det ikke. E-girls, man. Hvis man kan se Holy hendes lov eller noget skørt på. Sådan nogle Okay. boomers. Det er ikke mig, der Den er- synes sådan noget nice. Det, Nej. nej, Det er sådan, Jeg har hørt det fra en ven, jeg har ikke 25 af dem her. Okay, Det er chat, der siger det. Jeg har til chat. Det er en i chatten. Okay. Sharpedo kan man få. Ja, man kan få sej Meowth. Den her Meowth, den er rigtig sej, fordi at det er et easter egg til et af de første spil, hvor man kan se bygningerne i baggrunden. Ikke? Og det er noget med, at man kan få den her, altså, det ligesom er fra den skov, hvor man faktisk kan fange Meowth i spillet, er ligesom i den her vinkel til bygningen, så det passer med ind i spillet.
Okay, det er sjovt. Ja, det er fucking Det sejt. kan jeg ret godt lide. Det kan jeg sgu lide. Det er sejt. Og en cute piplup. Og sådan nogle der lidt whack kort. Wigglytuff. Sjov. Art Wooper. Uber. $3. We up. $3. Let's fucking get it, chat. Toxtricity. Det var den, jeg fik der, da vi åbnede med Niklas. Og Niklas fik piplup, gør han ikke? Jo. Ja. Tror jeg. Så ja, lad os se, hvad det kan, chat. Gør den Det lige kører. større. Duk. Okay. Har I fået nogle hits? Ja. Dem Mange. Vi er ikke alle. fået en hits, men... Må jeg se. Hvornår var du ikke med længere? De 16, Ja. vi har fået, de her to. Okay. Spiritomb og Team Rockets Meowth. Meowth er sådan $20 værd, så den er sådan cool nok. Den er også der for side kort. Ja, those are the big Pretty stats. warm. Så har der været nogle grimme EX'er. For eksempel Obama. Mega Obama. Ja. Og ja, Crobat. Ah, den er grim, det gider vi kigge på. Duk. Og Svend. Forsvind med der grimme fugl. Og nu er vi kommet til de sidste 4 pakker. Phantasmal Flames. Så nu skal vi bede om at få Mega Charizard EX. Det ligger her klar. Let's go. Okay, åbner første pakke. Fuck. Har du været ude at skide, jo? Ja. Har du kaffe med ude? We're up, ja. Yep. Ja. Hvad var det for en dåse, der lige blev åbnet der? Skal jeg bare til de sidste 4? Ingen kommentar fra Christian Ulrik. Men true. Men true. Okay, så er det Han skulle bare åbne den mund, og han skulle bruge kaffe på. Okay, Trap Inch. Den har en sej final evolution. Den har en sej. Hvad er det nu, der er dens final? Lygon. Det er en stor drage-lignende ting. Cool. Okay, Trapinch. Ja. Sandile. What, det er krokodille. Fedt. Kroko. Logo. Mm-hmm. Ej, vi laver en krokodille, men... Ja, den er sjov. Så er vi tilbage til den der fucking imp. Det på. Ui! Det er bare forkert art. Imp Det er cute. Piplup. Very cute. Zigzagoon. Zigzagoon. Den er cute. Glad. Hvordan? Zigzagoon. Ja, jeg laver en ond zigzagoon. Det er bare fordi, den bliver forvrænget, ikke? Det lød godt. Den var ond. Det var derfor, jeg ville høre det igen. Okay, Granny Bull. Det er fucking ben, det der. Bramble. Cerulege. Dum. Wow. Okay, sej. Svær ting. What the fuck? 220 skade? Den er OP. Det er Dang. vanvittigt. Den er fucking OP. Det er en Den glas. Han er inde to indet. Punk Helmet. Haunter. Oh my god, we have a hit, chat. We have a fucking hit Sindssygt. in the chat. Togedemaru. Hvad var det? Det kan jeg ikke huske. Det ser sej ud. Den er cute. Oh my Han er god, ret cute. find a friend. No. Han er lige bag dig. Han er beta, bro. Okay, Toxtricity igen. Eller, den er ikke. Okay. Okay, den var cute, Togedemaru. Okay, let's go. Let's go, wow. Okay, let's go. Let's go. Okay, let's go. Togedemaru, big hit, chat. Hvad er den må være? Der står den til, lad os show. Togedemaru står til... Okay. Okay, skal vi lige se det sammen her, chat. Se hvor længe vi skal scrolle ned for at finde den. Okay. Uff. Ja, okay. Close. Ja, okay. Vi er der lige om lidt. Der Vi var er den. der lige om lidt. Der var den. Hvor? 1,68 chat. Vi er fucking up. Det er ligesom mig. Let's go. Yep. Det er din Yep, kort. ja, yes. Nej, Det er din. Det er ikke igen. Okay.
Ja, vi er optaget. Vi fik Togedemaru. Fucking fedt, mand. Fucking cute kort. Den giver til Topper. Ja, tak. Topper, hun ville gerne I have bryllupsgave. Genshin Snorlax, fordi hun synes, den var cute. Men den har vi ikke fået, har vi det? Nu, eller? Ja, Det var bare for har min vi da ikke arbejde, fået at jeg ikke solgte den, fordi at, Nå. hun synes, den var cute. Jeg forstår. Ja. Den er cute. Ja. Det er true though. Den er cute. Ja. Jeg forstår ikke godt. Ja. Okay. Vi er op. Vi er op. Rob. Big hits all over the thing. Okay, chat. Tredje sidste pakke. Ej, vi tager den med Charizard på til sidst. Den her, der er Charizard på, ikke? Så der er Charizard i. Jo. Så vi har Ja, oplevet mange den vil gange, den så med. den tager vi til sidst. True. Som vi har oplevet mange gange allerede i dag. Det har været ægte hver gang, faktisk. Det har været ægte confirmed. Så vi tager den her med Mega Som vi har oplevet Heracross. mange gange i dag. Ja. Det vi har oplevet Det- så meget. Og jeg lægger de sleeves af, fordi de ikke fylder. Jeps, okay. Yes. Mega Heracross, eller hvad? Yes, sir. Så skal der åbnes. For satan. Fuck den her åbning af de pakker også, kan Yes. Øjen Ja. ASMR. Fucking ASMR. Sjove tur. Okay, chat. Så Men også godt, men også godt. det er jeg glad for. Jeg er glad for, at I kan lide det, chat. Der er også en til Mest godt. Yukimori. Nimble. Cute. Yukimori Nimble. Der er helt klart nogen, der vil have dem der. Det tror jeg også. Det kan folk godt lide. Okay, Misdreavus. Det var faktisk den første Pokémon-figur, jeg fik. Det vil jeg bare lige dele. Misdreavus, ej hvor cute. Jeg er glad for at dele. Tak for at dele. Tak for at dele, bro. Duraludon with the Hyper Beam. Den ser sindssygt ud. Den ser faktisk Ja, ret crazy cool. ud. Sådan stjerneregn, halløj og sådan noget. Fucking sindssyge artsy metal Aha. ting. Den er sej. Duraludon, den er sej. Okay. Caravagna. Den er sej. Det skulle da hende der fra B-klassen. Caravagna. Oh my god, it's Dawn, but not the one we want Dawn. Bro. Nej. Dawn, we need her on a bike, we need her on a bike. Any change you on a bike? Bro, det er cyklen. Bike Dawn. Hop på din fucking cykel, bro. Krokodille. Meloetta. Yamber. Fuck, den er cute, bro. Den Cute vil jeg have doggo. derhjemme. Cute ace. Du har den derhjemme. Okay. Zigzagoon. Hallo? Hvad er det for en? Hvad er det Eller for en? så? reversed? Er nogen, der ved, hvad Hvad er den det for en? Zigzagoon. Zigzagoon. Ja, tak. Fucking god. Fucking god hund. Zigzagoon. Og Reshiram. God hund. Og Fire Energy. Wow. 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 Okay, vi er Ja, optaget. Skralde Pixie, men Ja, det var ikke den bedste pakke, vi har fået, men det var måske den dårligste. Så, derfor, Gengar pack. skal vi åbne nogle flere. Derfor skal vi nu Oscar, vi har faktisk ret gode sådan, records med Gengar-spillere. Ja, det føler jeg også, vi har. Altså, Vi har lavet nogle pack. gode stonks på Gengars, ikke? Det har vi faktisk. Vi har faktisk, ja. I kan også se vores Excel-ark efter chatten, hvis I skal se det. Det er fucking sejt. Var Gengar? Vi er op, ikke? Vi er op. Det er bare det, vi prøver at sige. Vi er op. Vi siger bare, at vi har solgt for 1.500 kroner af Gengars. Så det her, Okay. det er en fucking W hos vores Pokémon W. Victor Company. Gengar har aldrig failet os, og det tror jeg heller ikke, den gør i dag. Jeg tror, at der er en Charizard herinde, eller to. Ja. Jeg siger yes. Hvilket tidspunkt bedre til en lille Charizard end nu, siger jeg bare. Sandt. Er I med mig, chat? Vi er bedre.
Fedt. Okay. Ja. Okay, og hvis der er et tegn på, at man får en Charizard, så tror jeg nok lige det der, var. Oj, Okay. Charmeleon boyen, man. Hey, Charmy. Hvad så? Jimmy Chiller du Boy. eller hvad? Charmy boy. Ja, Charlie, Charlie, jeg jeg chiller. Okay, Charmeleon. Okay, fint. Okay. Yep. Swine up. Yes. Swine up. Swine up. Okay, der har vi den igen. The fucking milkers. Draining kiss on your Ja, den er fucking lækker, den der. En flot milkery. Der er et eller andet over den, som vi ikke kan. Vi kan ikke få den ud af hovedet. Det kan vi sgu ikke. Ej, den er cute på at se alle de der desserter ved siden af. Og lidt kage og lidt sukker. Ja, det er klart. Den ryger i Yep. sleeve. Den skal i sleeve. Den skal vist have noget andet. Den skal vist have noget andet, det er den der. Hvad skal den have? Yep, Ja, det sød. forstår jeg ikke. Yep. Kan du uddybe? Okay. Kan vi lige uddybe? Sød, yep. Kroko. Yes, ja, yes, sød. Sød. Den skal have en fucking jumbo ice cream, tror jeg. Ej, skal lige læse milkery Drop. flavor tekst, faktisk. Ja, tak. Gør det. Nu vil jeg smage sådan noget salt. Der står sådan her. The more sweet aromas it absorbs, the more its body swells. Milkery will deflate when its energy level drops. Ja. Så dens krop vokser, når den får søde aromaer i sig. Kommer. Nå, Når klar. den kommer. Som for eksempel en jumbo ice cream, ikke? Så det kan du godt lide. Eller en jumbo dæk. Yep. det er der. Yep. Det er den mest crazy yep, jeg har hørt hele det der. Vanvittigt, mand. Okay, den her Must have been wind. Altså. anal beat kinda hale her. Jeps, det kan I lige se lidt til dig på her chat. Yep. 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 Okay. Du. Eternatus. Hvad fuck er det? Den er fed. What the fuck? Den er fucking fed. Den er vanvittig jo. Den der er cool. Det er en legendary. Er den legendary? Very er cool ikke helt card. i hvert fald. Det er det. Okay. Den er fra Pokémon Sword and Shield. Har du spillet det på Switch eller sådan noget? Ja. Grineren. Var det godt? Det var okay. Okay. Jeg er sgu ikke så meget til de nye der. Jeg er meget mere til de gamle. De er også bare Men altså, hvis det er på tilbud, så vil jeg anbefale. cool. Jeg gad godt spille, nu hvor jeg er i min Pokémon hype era, gad jeg godt lige spille lidt Pokémon igen. Det kunne være grineren, tror jeg. Jeg vil sige, det er faktisk bedre end Scarlet and Violet. Ja. Hvad fanden det hedder? Okay, Sword and Shield, Scarlet. Den er fucking stilet, den der. Den er fucking sej. Ja. Den har jeg aldrig set før. Den har Den minder også, mig om en fucking noget fra Yu-Gi-Oh! True. Sådan noget, det er Red Eyes Black Dragon, mand. Fuck, den er sej. The core on its chest absorbs energy emanating from the lands of the Galar region. This energy is what allows Eternatus to stay active. Okay, kedeligt, men det er fint. Eternatus up. Yep. Genesect. Okay. Reverse Hollow, yes. Wanderer's Patch. We have a hit. Jack Paul. Battle Cage. Battle Cage. Okay. Så er det. In the ring, we have Jake Paul versus Anthony Joshua. Eller fucking noget. Lad os se den. Den er faktisk lige her, chat. Den er lige lidt over... hvad er det, vi kigger på? Den er her. Lige over 0. Switch. Duk. Lige over Nintendo Switch. Battle Cage. Ja, den er god nok. Vi er op, chat. Der er en sneasler på, eller hvad den hedder. Vi kæmper op på. Ej, satan. Hvad satan? Det har jeg slet ikke set på kortet. Fuck, hvor sejt. Okay, vi er op, chat. Som sagt, Gengar fejler os aldrig. Det gjorde den heller ikke i dag. Kræfter mig at regne med Gengar, baby. Okay. Sleeved the fuck up. Oh shit. Duk. Another hit. Very nice. Okay. Okay, chat. I ved hvor vi er. I ved hvad der skal ske. Ja. Vi er nede på den sidste pakke i boksen. Mega Charizard. Og nu er det Charizard. Hvad?
Open that Charizard. Fucking Charizard. Open that Charizard. Whoop. Fucking now we gotta catch them all, baby. Det stod der her, hvis det var derfor jeg sagde det. Det står her. Yep. Så nu åbner vi den. Yep. Yep. Yes. Bum. Okay. Okay, chat. Sidste pakke. Starter med Martins første Pokémon. Figur. Verdens første kæreste. Martins første kæreste. Mystery. Ja, det er det samme. True. Same. Skud. Misdreavus. Okay. Mega Charizard. Okay. Coming in hot. Den bliver hypet op. Yamper. Og en lille hund. Ja, Jabber. Jabber. Ja. Yep. Nimble igen. Modellærboks. I den der seje art. Det var præcis. Slangeboy. Den er sej. Sej slangeboy. Cresselia. Fuck er det? En legendary. Den er legendary også. Ja. En regnbue kind of thing. Shiny particles Kind are of released thing. from its wings Type like B. a veil. It is said to represent the crescent moon. Okay. Der er også en crescent moon på. Det er meget sejt. Det er der sgu da. Det er der sgu da. Dawn for Stop helvede. der! Nej. Hop nu op på cyklerne. Uden cykel. Uden cykel. Det er bare cyklerne folk godt kan lide. Absol. Okay, hvor mange er der tilbage? Der er... Jeg tror der er 2 mere ud over den her. Okay. Okay, what is this? Brambleghast. Brambleghast. Hey, it's a 3280 type name, man. Wrangle Strangle. Brambleghast. Det er løgn, det kan den. Det minder mig om Torghast. Var det ikke det, der hed det der tårn, man skulle True. op i Shadowlands? Jo. Skraldetårnet. It will open the branches of its head to envelop its prey. Once it absorbs all the life energy it needs, it expels the prey and discards it. Wow. Det er ligesom et fly trap. Okay. Jeg tror måske, at det er sidste kort nu, chat. Så nu skal vi have Mega Charizard What? XEX Super. Er I klar? Okay. Drumroll. Ja. Vi er klar. Det var den forkerte. Vent, det var den forkerte. Okay, er du klar? Okay, nu kan du. Okay. 3, 2, 1. Are you sure about that? Ja, det er chat. Det er en legendary. Vi lukker sgu for station, chat. Du får ret mange legendaries til gengæld. Ja, de er fandme over det hele. De må være meget værd væk. Ja, så det var sgu det. Rigtig mange. Simpelthen. Det var sjovt, chat. Ja. Så her kan vi lige se, hvad vi... det var godt nok super duper. Hvad vi endte med her. Fuck. Klauf. Kigger lige vores hits igennem, inden vi lukker. Varmt. For helvede. Pretty big. Okay, Klauf. Decent haul. Vi har Crobat EX. Okay, jeg fucking tager mig i stedet. Skud til Klorf. Vi har Blaziken EX. Very cool. Kæmpe skud Klauf. Okay, vi fik denne her. Fuck. Her. CTT. Okay, et af de store. Milcery. Milk Boy. Milk Me Daddy. Milk Me Daddy. Fighting Gong går godt sammen med Battle Cage. Fuck, sådan der. Det er godt til chatten, sådan der, ikke? Cirka. Fuck.
Okay. Mega Obama. Togedemaru. Spiritomb. Og Er der for lidt der ikke? Og skal Kærgaard noget? jo, hvad bliver det til eller sådan noget? Altså de her, det må vel være sådan noget $10 eller sådan noget. Er det ikke det? Uff. Og Skal ikke bruge mere alligevel. vi skal ikke bruge mere. Og fucking Team Rockets Meowth Duke biggest hit of today. Eller måske second biggest. $20 kort. Very nice. Kan lige tjekke hvad den er værd i en PSA 10 også måske. Det kunne være meget sejt, hvis den er meget værd. Så kunne man overveje at grade den. Og biggest hit of today. Milcery at the table. Skud ud. Fucking drains your dick with the kiss. Let's go. Let's go, Milcery. Okay. Ja. Hej. Tak fordi I fulgte med, chatten. Det var bare sjovt. Goddag, nu sker der så det, at jeg også er blevet nomineret til at drikke en halv liter øl af... Yes, så chatten, det var simpelthen hvad vi fik ud af vores Mega Charizard Ultimate Premium Collection. Jeg håber I nåede showet. Jeg streamer hver december en gang. Boy next door. Jeg synes, det er en perfekt stream, bro. Fucking god outro. Jeg synes, det var meget sjovt. Det var bare fucking lang Det var tid. godt. Det er Jeg har virkelig optaget i 1,5 time nu. Så er der noget. Så skal der editeres og cuttes, og så... Så har vi bare en Ja, nu skal han have taget al lyden ud, og så er den ny lyd. ja, tal indover. Jeg håber, det var hyggeligt. Det var meget. Nice. Vi ser mit Excel-ark. Vi ser jo ikke så langt. Det står man sige til damerne. Altså, damer skal se mit Excel-ark. Jeg har skrevet alle de Pokémon-kort, jeg har prissat af mine her, og af Certis i den her 280 sheet. Det kan I ikke se, fordi mit hoved er i vejen. 280 sheet. Okay. En solid 280 sheet, mand. Og så har jeg prissat dem her på en hjemmeside, der hedder Card Market. Og så kan man se, dem af Sips, jeg har prissat, de er til sammen 4.300 kroner hver. Very cool. Dem af mine, jeg har prissat, er cirka 8.000 hver. Kan man se det her? Jeg kan ikke se noget. Det er nederst til højre her. Og fuck, det er også fordi, jeg er i vejen igen. Går herop. Så hvad er din collection worth, vil du vurdere? 8.000 ish. Og hvad er min collection worth? Men altså, det er kun dem, jeg har prissat, ikke? Så der er også mange, jeg ikke har prissat. Dem, jeg har prissat, crazy, de er bro. 4.300 ish. Crazy, bro. Yeah. Big Lad stamp. os se dem. Din Espeon er den, du har, der er mest værd. Og så Gengar, som vi har solgt. Og så Vaporeon, og så nedad. Og så har jeg også skrevet ind, hvad vi har solgt, og hvor meget de har solgt for, og hvordan der var ledes og sådan noget. Vi har solgt for Okay, jo. 1.038 kroner af Certis kort. Men så vi er allerede over, bro. Vi er nemlig allerede over det der, de sagde, vi kunne få på det. Ja. Og du har stadig nogle big slappers tilbage. Jeg har solgt for 2.047 kroner af mine egne kort. Vanvittigt. Ja. Og jeg har lavet mat til at regne ud, hvor meget jeg skulle give dig af vores epic køb.
Så godt, mand. Procenter også. Jeg skal huske sine procenter, Det skal mine procenter, ikke også? Det er ikke så svært. Yeah, boy. Nå, det var smås. Ikke det der turn-up, men turn-up. Ikke det der turn-up, men turn-up. Okay, skal jeg stoppe med at hjælpe og live streamer nu, eller hvad? Nej, vi ved. Bare stream helt live. Trust the process, bro. Lige i gang med at sælge her en duk til Julie. Julie B. Det var Julie Stiller, der går der bare sidder og hygger sig fucking meget. Hendes måde at være i kontakt på. Kan lige se her, Pokémon sale going on with Julie P. Hun vil gerne have billeder af Vaporeon og Espeon og Mygiana. Jeg vil bare gerne have et billede af noget andet, det er 100. Og han væk. Så har jeg lige her min mappe med billeder af mine Pokémon-kort. Og billeder af Sørtis kort. Fuck, det er dedicated, Oscar. Det er fucking ikke for sjovt, det her. Okay, Sørtis kort. Og sammen lige over. Det er så godt. Holy shit, der skal det for ikke. Det er så crazy, det der. Lige op til julen i natforstanden der. Lige hurtigt, duk. Hun skal lige have nogle julegaver. Duk. Ja, stream, det var lidt... Så der skal jo... Hvad? Det bliver 8.000 millioner. Det bliver så Det var det, 8.000. Hun får en here you go. Nej. Jeg har lavet smiley. Du får en 12. Hun får en schlong. Hun kan få et billede af min schlong i stedet for. Du prøver at se, hvor mange der har skrevet på... Oh my god, der er en, der vil købe robot til tøsugeren. Let's go! Let's go, boys. Oscars isenkram. Oscar, han lever bare på DBA. Han har sagt op, han har bare ikke sagt det nu. Han lever bare på DBA. Paycheck to paycheck, paycheck to paycheck. Ud at lave de der, hvad fuck det hedder, hvor du køber sådan et, skur. Dropshipping, mand. Ja, du køber sådan en gammel garage, du aner ikke, hvad der er i det, og så åbner du det. Nå. Der var et løbebånd. Lidt det samme som at åbne Pokémon-kort. Fuck, der er varmt herinde. Baby. Ja, det var så mega meget. Fuck. Det var en hot stream. Fucking hot stream, baby. Det var turn up. Det var brandvarmt også. Brandvarmt. Jeg føler også, det var en varm stream. Prøv at se. Din samling, der er 14, der har skrevet. Crazy. På DBA. Men der er ikke nogen, der fucking køber dem, mand. Ej jo, vi har lavet to salg. Jeg lavede den der, og var det ikke i den her, han skrev? Nej. Ja, der var det der big sale. Er det 2 salg, vi har lavet? Jeg har skrevet salgsnummer på. Ja, okay, 2 salg. Duk. Salgsnummer. Duk. Lille Excel-forhold. Lille Excel-døgn. Det er det token, du lige kørte på munden der. Lille Excel-døgn. Kæmpe Excel-døgn. Enkelt ligger sådan lige rundt om munden. Excel-døgn. Hæv tænkebord. Hihi. Goddag. Nu sker der så det, at jeg også er blevet nomineret til at drikke en Jeg vil sgu øl DAF, af- boys. Tak for stream. Det var 10 ud af 10. Og skal sælge nogle Flemming-kort, ikke? Tak. Det vil være jul. Det var hyggeligt, I ville til stream. Det var sjovt at Ja, åbne for. selv nogle af Sips kort. Børnene skal have julegaver, så det er altså ved at være tid. Okay. Jeg sælger nogle flere. Perfekt. Okay, gik. Ja, boys, det var super Hej. smås. Glædelig jul, boys. Smalls, glædelig Glædelig jul. Glædelig boys, vi ses. Ja, vi snakkes. Bye. See you, boyos. Bye, boys. Ja, så gad boys ikke snakke med mig mere. Jeg tror, jeg har jabbet for længe og vist Pokémon-kort. Den her optagelse var også 1,5 time nu, så man forstår dem jo godt, hvis de ikke gider at snakke med mig mere. Ja, så god jul.
Og godt nytår, chat. Skriv 1 i chatten, hvis I gerne vil se mig stikke... Nej, vi ses, hej!